Hej, mit navn er Cooper, og jeg vil gerne forklare lidt om min fristelse. Min så fristelse, det er damer. Det er damer, fordi jeg synes, de er lækre. Det lækreste ved damer, det er det hele. Personligt, så er der ikke noget dårligt ved den her fristelse, men jeg tænker måske, at andre folk ikke kan kontrollere det lige så godt, som jeg gør. Personlighed, det er selvfølgelig det vigtigste. Nogle af dem har masser af penge, det er også fedt. Altså, det er jo mega dejligt. De er lækre. Ja. Yeah. Det var næsten 5. Jeg håndterer min fristelse ved at gå ud og møde nye damer, så jeg ikke altid er sammen med de samme. Jeg vil kalde mig selv for en ægte dameslayer. Så det... Jeg er glad for den her fristelse. Jeg kan godt lide det. En gang min fristelse gik over gevind, det var da jeg arbejdede i supermarkedet. Og der kom en dejlig dame op til kassen, og jeg var måske lige lidt for glad den dag, tror jeg. Og så blev jeg fyret. Jeg kan godt lide det. Jeg vil råde folk med den fristelse til at søge hjælp. Det gik over gevind med mig. I respect women. Nej. Jeg tror også, vi har fået det, vi skulle. Tak for det.